Okay, hej alle sammen. Jeg har lige været i Normal i dag og købt nogle ting, så jeg tænkte, jeg ville vise jer, hvad for nogle ting, jeg havde købt. Okay, bare på mit gang. Den første ting, vi har købt, må jeg lige bede om? Ja, det har min mor spist tørret frugt. Mango, tørret frugt. Og så har vi købt ting til min hund, baconsmag til Hugo. Og så har vi købt nogle negle, det er til mig. Cherry negle. Så har vi købt noget vand til plaster. Og tandpasta. Og så har vi også